Mit navn er Bente Gammelgaard, og jeg bor i Ålsgård. Jeg har lavet en kunstudstilling her i Borgernes Hus i Søborg. Og jeg vil da gerne fortælle lidt om min kunst. Det er sådan, at jeg har malet i en del år efterhånden. Og nu jeg har malet dette billede ud fra, at jeg er en meget spræls pige, som elsker at finde gamle ting og sager ved stranden. Og der går jeg ned dagligt, så derfor fantaserer jeg mig til nogle sjove huse, bygninger osv. Dette her er simpelthen ting og sager, der eventuelt kunne findes i skov og strand. Det næste her har jeg malet simpelthen, fordi jeg elsker farver, jeg elsker masker. Og her er en by med fantasi, med fyldt med masker. Jeg har rejst en hel del, og det er der mange af mine billeder, der er bærer præg af. Det der kan være hvor som helst i verden, men det er sådan lidt om det. Dette billede er med tanker om, at jeg har været på Sumatra og Java, hvor jeg har set nogle huse. Jeg har også været på Bali. Det der kan være regnskoven, hvor som helst, og det er sådan lidt det drejer sig om. Det næste her har jeg malet ud fra, jeg var en tur på i Chile, og hvor jeg så sådan en kæmpe by, der var bygget op over bjergene og med vand forneden. Så det giver mig præg af min rejse rundt omkring. Det er et maleri, har jeg malet fra det Canada. Det er et isfjeld, hvor jeg er over her i 2012. Og der står min daværende mand sammen med mig, og vi bliver kørt op på isfjeldet og kørt videre med en special bil, der kan køre på is. Og der er vi helt op i det allerøverste. Så det er meget en ferieoplevelse fra Canada. Ja, dette maleri har jeg bare lavet en dag, hvor jeg er i rigtig godt humør, og hvor jeg elsker farver, og ja, der er igen fyldt med masker og mennesker og liv. Det er simpelthen bare en stemningsdag. Det samme kan man sige om det der. Det er også en dag, hvor jeg sidder og nyder stranden og kommer hjem og er rigtig glad og tænker på fantasier omkring havet. Det samme kan man sige om dette maleri. Det er simpelthen, jeg har det godt og sidder og nyder og elsker at male. Og det er igen bare et stemnings, hvor jeg sidder og tænker på alle de steder, jeg har været i verden. Disse to malerier er noget, jeg har lavet her på det sidste. Og det er igen, jeg er stemt af havet og skoven og himlen op, hvor jeg bor op i Nordsjælland. I Ålsgård. Ja, dette maleri er også fra min tur i Canada, hvor jeg kører ud og ser alle de mange bjerge med fyldt med sne. Og Canada betyder rigtig, rigtig meget for mig. Det er et pragtfuldt land, hvor man jo får alle de der vidder med og fantastiske naturoplevelser. Og det er simpelthen stemningsbilledet derfra. Ja, her er jeg så inde i at male på en helt anden måde. Her er et maleri, hvor jeg bare kaster våd maling på. I blandet lidt vand, sådan at det giver en masse klatter, og sådan at det kan give. Og så står jeg og hælder det, sådan at det løber ind i hinanden. Og efter det er tørt, så begynder jeg at male bunden op, og derefter streger det ind, sådan at jeg får en masse masker frem. Så det er fyldt med liv. Jeg vil tro, at der i et billede som det der kan findes i hvert fald 50 masker. Og det maleri er nok noget. Det er samme teknik som det sidste billede. Jeg elsker at male på den facon, og fordi det er så utroligt, hvad man kan få ud af det. Så det er noget af det, jeg selv synes allerbedst om.
Har du malet malerier sådan i lang tid, og hvor lang tid har du stået på? Det har jeg kun gjort de sidste 10 år. Jeg har malet efter, at jeg blev enke. Før den tid, der var jeg billedvæver. Så jeg har arbejdet med kunst i nok 40 år. Nu er der mange, og de har en hjemmeside. Har du også en hjemmeside, hvor man kan se dine malerier? Ja, det har jeg. Det er www.bentegammelgaard.dk. Okay, godt nok. Hvor skal du udstille næste gang? Næste gang skal jeg udstille Vejen Kommune på Rådhuset. Og i øjeblikket har jeg to andre udstillinger i gang, hvor den ene er sammen med andre i Smedenes Hus i Helsingør. Og så udstiller jeg også alene i ved Top Tours rejsebureau i Helsingør. Det lyder spændende. Jamen, fortsat god turné rundt med dine udstillinger. Jo, tak skal du have. Tak for det. Hej. Tak.